Med anden runde også færdig med Danmark her i 2016. Hvordan har du det så lige nu? Nej, man er altså frustreret, selvfølgelig meget frustreret. Op ad bakke hele vejen, synes jeg, fra i går af. Jeg pottede simpelthen så dårligt, som jeg tror aldrig, jeg har pottet så dårligt i lang, lang tid. Så det var svært, og ja, vi har noget lidt sammen med, at jeg så også knækkede min potter i går efter 14. Jeg fik så lånt en potter i dag og kom ud egentlig, følte det var okay, og synes, jeg spillede meget godt på foran i, men man potter stadig alt for dårligt, laver bogeys for nogle birdie-chancer, og ja, det var stolt ud hele vejen. Det giver et meget godt billede af min runde, når man begynder også at ramme elledninger og skal droppe min bunker lige pludselig og rammer en bogey, som er lige venstre om fairway, og lige pludselig lægger den i dyb rough og bliver nødt til at klare den uspillelig. Jeg synes, det er hårdt, og det er op ad bakke. Kan du finde ud af, hvad det er, der ligesom mangler i, at du kommer over på den anden side igen og begynder at spille bedre godt? Ja, men jeg bliver nødt til at prøve at se, om jeg ikke kan vende lidt af momentummet egentlig. Altså det er det vigtigste. Hvis jeg får et par pots i også, altså så gør det hele lidt nemmere. Og det er egentlig det, synes jeg, i går, der spiller mest af runden meget god golf. Men det er klart, når man hele tiden får smidt de der i hovedet. Dumme træpots for birdie-chancer og hele tiden kæmper imod det, så er det svært at blive ved med at stille sig op og slå gode slag. Men jeg prøvede også i dag, men det var ligesom ikke, der var ikke meget at gøre, synes jeg. Og så er der så fri den her weekend. Du har haft et travlt program de sidste uger, simpelthen med OL som et højdepunkt, nu også med i Danmark. Hvad står det sådan de nærmeste uger for dig fra? Jeg er ikke helt sikker nu. Jeg skal sætte mig ned og evaluere med mit team, og så må vi se. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg spiller og hvad jeg ikke spiller.